Velkommen til Akvatoriet her på Gladsaxe Gymnasium. Tak fordi vi må være her, Eva. Jeg vil gerne fortælle piger, at teknologi også er for piger. Vi laver meget for de 13-16-årige. Vi finder 25 piger, og det er ikke nødvendigvis piger, som har naturvidenskab i studieretningen, men måske nogen, som er lidt mere usikre på deres valg. Så går det på, at pigerne skal lave noget hands-on med noget teknologi. De skal møde rollemodeller. De skal møde nogle andre piger, som også synes, teknologi er spændende. Og så skal de ud i en virksomhed, eller også så skal de ud på et tech-universitet. Vi har fået den meget spændende oplægsholder Mikkel Severin til at tale om emotionel intelligens. Jeg er i dag i Erhvervsbyen for at fortælle indsigterne til, hvordan er det top 1% skaber deres resultater ved at sætte mennesket først og ved at gøre emotionel intelligens til en strategisk prioritet. Jeg har jo glædet mig mega meget til at komme her i dag. Mit navn det er Mikkel, det har I jo nok gættet, og det som jeg gør, det er, at jeg rådgiver topledere og virksomheder omkring afkodning af folk og emotionel intelligens inden for ledelse og forhandling med udgangspunkt i mine mind control teknikker. Så det jeg gør, det er at studere succes, og jeg ser på, hvad er det top 1% gør. Så hvad er det så, der er hemmeligheden bag top 1%? Deres hemmelighed er i og for sig meget simpel, fordi det er, at de sætter mennesket først. Det er by far den aller vigtigste strategiske prioritet. Så lad mig starte med at give en idé om, hvor sunde er vi rent faktisk i Danmark, når vi ser på virksomheder. Så i Danmark så ser vi altså, at 60% de er følelsesmæssigt uengagerede, og 19% de har det forfærdeligt. Nogle af de pointer, der er helt afgørende at tage med, det er, at der er 3 kernekompetencer inden for emotionel intelligens. Og det er selvindsigt, selvkontrol og empati. Og de 3 kernekompetencer, både at få dem ind i organisationen, begynde at tale om dem og rent faktisk begynde at udvikle dem. Psykologisk sikkerhed, det er fundamentet for, at teamet rent faktisk bliver high-performende. Det er ikke nok, men det er det, som der er hele fundamentet. Og vi får psykologisk sikkerhed ved hjælp af emotionel intelligens. Og det vil sige, at tale omkring psykologisk sikkerhed uden emotionel intelligens, så lyder det rigtig godt. Der kan være nogle flotte plakater, men vi kommer bare aldrig nogensinde derhen. Jeg synes, arrangementet har været kanon. Udover det netværk, som jo sker i pauserne, så var Mikkels indlæg super relevant. Jeg synes, Mikkels oplæg havde en meget stærk rød tråd. Og det der med skismadet med, hvad man gerne vil, og hvad man så rent faktisk udlever, synes jeg er meget relevant. Fordi jeg i alle virksomheder har oplevet, der er en eller anden afstand. Jeg tror på, at partnerskaber er meget værdifulde på grund af, at der kommer sparring og vidensudveksling, som vi har brug for at fremme både samarbejdet, men også for at fremme hele den her agenda.